sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave min squishy samling. Så de første, det er mine hjemmelavede squishies. Altså jeg har 4, så det er sådan lidt. Den første squishy, det er den her, sådan en der er plastikposer indeni. Så den er ikke så god, men den er fin. Og så er det den her regnbue, som jeg prøvede at lave det sådan lidt regnbue-ting. Ja, den er sådan ret dårlig, fordi den kan ikke selv vokse op i det. Og så er det den her firkant, som firkant kalder jeg den. Og den vokser bare op, så altså. Og så har jeg lavet mine pandabånd, eller en pandabånd. Den er meget god. Og så er der til mine rigtige squishies. Det her, det er en cupcake squishy, som der er lilla og lyserød, og så er der sådan noget her. Og den er ret langsom, så den er rigtig god. Og så, altså jeg har købt 2 selv. Og så har jeg fået en af mine storesøstre, så ja. Det er 3 macaroons, der er på hinanden. Der er en lyserød, grøn og lilla. Den er sådan gået i stykker. Så det er sådan ret irriterende, men ja. Den er meget squishy. Sådan, den var sådan her, da jeg fik den. Så voksede den bare hurtigt op. Altså den her, det er nok min mest squishy. Nej, slow icing squishy. Jeg kan ikke finde noget ordene, som nu må jeg lige sige til, hvis det er forkert. Det er sådan en her jordbærtærte med flødeskum ovenpå et jordbær. Squishy jeg lige jordbær. Og det er helt klart det der med sådan der, det er sådan squishyste. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like, kommenter og subscribe. Og så ses vi i min næste video. Farvel!